En dag, da de to katte og anden, Lotus, Tykke og Anders And spillede fodbold, kom de op og skændes, fordi at Anders And sagde: Jeg gider ikke at spille mere. Så sagde Tykke: Kom nu, vil du ikke nok blive her, miau. Anders And sagde: Nej, jeg giver op. Så sagde Lotus: Nej, du skal ikke give op, miau. Og så fik Lotus ret. De spillede resten af dagen. Da de ikke gad at spille mere, tog de hjem til Anders And. De lavede pandekager, som de tog med ud på fodboldbanen. Lotus sagde: De smager godt, miau. Så sagde Tykke: Ja, de gør. Miau. Moralen er, at man ikke skal give op.